Jeg vil nu snakke om kloning og gensplejsning ud fra et etisk perspektiv. I 1996 blev det første pattedyr klonet ved hjælp af stamceller. Det var et får, og det hed Dolly. Sidenhen har man forsket i, om det er muligt ved hjælp af stamceller at fremstille organer, så de patienter, der mangler et nyt organ, kan få et fremstillet ved hjælp af stamceller. Men hvor går grænsen? Er det etisk korrekt ved hjælp af kloning at klone dyr eller klone mennesker og fremstille nye organer? I Danmark der blev i 1997 vedtaget en lov, der forbød alt kloning. Det blev så dog ændret i 2005, hvor kloning af dyr blev tilladt, hvis det var til brug i forskningen af ny medicin. Genmodificering bliver i dag brugt til mange ting. Blandt andet i Danmark fremstiller vi utrolig store mængder insulin ved firmaet Novo Nordisk, og det bliver fremstillet ved af genmodificering. Ligeledes har man rundt i hele verden genmodificeret flere afgrøder, så det bliver modstandsdygtige over for skadedyr. Men er det i orden, at vi griber ind i dyre- og planteliv ved at genmodificere? Gør der nogle tanker, inden vi ses næste gang.